kunden føler sig talt til, ikke talt med. Og det er der ingen af os, der bryder os om i virkeligheden. Der er ingen af os, der bryder os om at blive talt til på den måde i 45 minutter. Og så bagefter blive stillet et spørgsmål. Prøv at tænke, hvor meget data jeg har givet til dig på 45 minutter. Og så slutter konsulenten med at sige, nå, men hvad synes I? Og så sidder kunden jo, og man kan se på den måde, de svarer, som man kan se, de svarer sådan her. Og så siger de, jo, jamen altså. Og så gør de sådan her med hovedet. Og det er jo sådan et tegn på, at jeg fatter ikke en gælde af, hvad du lige sagde. Og så siger de, jo, men det er da spændende. Men de sidder sådan her, og man kan se på dem, de er helt blanke. Kan du ikke sende et oplæg på det? Jo, siger sælgeren så. Og hvad er så næste step, siger sælgeren. Og kunden er slet ikke blevet indblandet i en form for next step, eller er slet ikke der, vel? Og nu sidder de og winger den. Hvis du sender noget til mig, så taler jeg internt med minen, og så vender vi tilbage. Ja, og hvornår tænker I det? Og så finder kunden igen på noget. Kan du ikke ringe næste torsdag? Ja. Og så ringer man næste torsdag, og så tager de ikke telefonen, og man hører aldrig fra dem igen. Med.